raffinerede filmforvisninger. Mit navn er Anne Matthijsen, og overfor mig har jeg i aften Danmarks nye filmiske talent, Johan Witt. Tak, fordi du gad komme, Johan. Tak, fordi jeg måtte komme. Ja, du er altid så velkommen, Johan. Og har du det godt? Fuldstændig, ja. Godt. I aften har du taget et klip fra din seneste film med. Kan du løfte sløret for, hvad den kommer til at handle om? Nu har jeg jo hovedsageligt lavet antropologiske film om nøgne piger. Men jeg har søgt tilbage i filmhistorien med denne film. Forsøgt at finde det nøgne menneske, jeg er. Filme på den her ligefremme, næsten Morten Sabrosk-agtige måde. Helt lige til fuldstændigt. Jamen, hvad siger du så til, at vi bare springer ud i det, altså, hvis du er med på den? Fuldstændig, ja. Ja, så kommer der her et klip fra Johans nyeste film, Det perverse menneske. Dette er det perverse